Hej igen. Så er jeg lige støvsuget lidt ekstra. Så er der faktisk så lidt tomt ud her. Så folk pakker faktisk. Jeg skal købe mig en eller anden billig bordlampe, bakketænkelampe. Så jeg tror, I pakker det hernede også. De to ting mangler. Så ja, så bor jeg herinde i hjørnet. Så der er faktisk rent nu, så det, jeg tror, det var en god idé, men jeg skal lige have mig en te og whisky til. Så jeg er gjort klar til at lige vaske gulv. Så det er hvad, der kommer en video med jer, der hedder John vasker gulv. Så, men inden vi kommer for meget i gang med at arbejde, skal vi sgu lige have en te og whisky med. Så. Ja, jeg har ikke helt det i vasken, der er skruet i. Så. Ja. Det bliver hurtigt koldt. Man kan godt drikke det koldt. Det smager faktisk udmærket. Det er bedre end sur kaffe, kold kaffe. Jeg kan drikke den uden hurtigt. Så også lidt sukker af. Sådan. Så skal vi ud og ryge den. Ja, jeg synes, der er sket rigtig mange ting den her måned. Selvom det er et underlig måned. Så jeg har sgu fået pakket. Det er faktisk lykkedes. At pakke lidt ned. Så mangler lidt opvask også. Og der skal en tur i kælderum. Så det kan være, at jeg kunne også nå at gøre det. Men jeg tror, det er vigtigt at lige at få vasket gulvet, mens det er rent. Og her er der støvsuget også, og de der kasser fylder. Så, men de står lige der lige nu, og det der ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Men det må vi sgu tænke over. Men, skål igen og hej.